bamse. Vi taler om min dag. Jeg tager et bad, vasker al min uge i dag. 6 timer uden mad, sådan skal det være. Saft, stille og vand til 2 timer før det er nær. Et trylleplaster der, hvor stikket skal være. En lille pur skal hjælpe, som medicinen bær. Klik, klik, klik. Porten hjælper mig. En magisk knap, min super sej. Stærk og rolig, modig at stå på den superkraft. Altid består. Sygeplejersker, læger smiler og siger hej. De forklarer så roligt, hvad der venter mig. Min ven bliver hos mig, til jeg lukker øjnene små. Jeg tæller med masken, nu sover jeg så. De sætter porten ind, en knap som hviler der. Når jeg vågner, mærker jeg plastret, alt føles trygt og nær. Klik, klik, klik. Porten hjælper mig. En magisk knap, min super sej. Stærk og rolig, modig at stå på den superkraft. Altid består. Jeg tager hjem igen, og alt føles bra. Den lille pur hjælper mig hver dag. Senere på hospitalet, jeg kommer der igen. En sommerfugl på porten, det føles trygt, min ven. Medicinen løber stille, jeg bliver rolig